I dag er en rigtig god dag, og det er det, fordi regeringen nu langt om længe har fremlagt et forslag om tidlig tilbagetrækning. Og hvad handler det om? Ja, ud over indholdet, så handler det om værdighed og ordentlighed. Det handler om at behandle folk respektfuldt efter et langt og slidsomt liv på arbejdsmarkedet. Hvis vi snakker lidt om indholdet, ja, så handler det om, at hvis du har været 44 år på arbejdsmarkedet, så kan du trække dig tilbage 3 år før. Hvis du har været 43 år på arbejdsmarkedet, så er det 2 år før, og hvis du har været 42 år på arbejdsmarkedet, ja, så er det 1 år før den tid hver tid gældende folkepensionsalder. Vi vil opleve, at de blå partier vil falde over det her forslag, kalde det uansvarligt, og vi trækker raske folk ud af arbejdsmarkedet. Vi vil opleve, at arbejdsgiverforeninger vil sige det samme. Jeg vil sige, de taler mod bedre vidende. Det her handler om ordentlighed. Det her det handler om at behandle folk respektfuldt. Og så vil jeg også godt sige, noget af det, som jeg synes, der er rigtig godt ved forslaget i øvrigt, det er jo, at der ikke kommer til at ske modregning i det her beløb. Og som jeg har forstået det, så er det folkepensionsbeløbets grundbeløb, plus de tillæg, der i øvrigt findes, som bliver den ydelse, som man kan få. Og de to ting til sammen, altså folkepensionens grundbeløb med tillæg og minus modregning, det gør, at det også kan hænge rigtig godt fornuftigt sammen økonomisk. Så langt om længe, så har vi altså en reform, der ikke betyder nedskæringer og forringelser. Vi har en reform, der betyder forbedringer for helt almindelige mennesker, og derfor også for helt almindelige 3F'ere. Det er sgu godt gået.